Jeg synes egentlig også, det er ufortjent. Middelfart starter godt. Det skal de da trods alt have ros for. Jeg synes ikke, at de havde selvfølgelig en afslutning på stolpen, men at de nok gerne sætte ind. Altså, de var der tættest på, men jeg synes, at første halvleg skrev frem, så fik de mere styr på det. Og så synes jeg egentlig, hele anden halvleg igennem, der synes jeg egentlig, vi var det bedste hold. Men man kan sige, ude chance i første halvleg, den havde alle sat ind. Det var så bare en fremragende redning. Og det er den EP, han har også, han får prikket mellem benene, det er også skide godt målmandsspil. Og så de andre, det er jo måske lige underholdsflad. Altså lige nu, der er der ikke så meget tur i dem. Altså, det er bare et spørgsmål om, når den første bold kommer ind, så tror jeg, så begynder de egentlig at komme stille og roligt. Så kan komme på stimer, det er fremover. Sådan Munk og jeg var egentlig ret enige også ude, at det handler om, at vi skulle til at spille fodbold igen. Fordi det kender spillerne, og det er spillerne glade for. Så det var egentlig første mål. Det var, at de skulle have videre, de skulle i gang med at spille igen. Og så give dem nogle værktøjer til, hvordan det kan gøres. Jeg synes også, at de viste nogle af tingene, at det har været lidt hektisk og lidt sammenpresset. Men så er det også stadigvæk så dygtige spillere, vi har, at de kan sgu godt være lidt kreative og så falde frem til svarene inde på banen. Og så bare glæde, som Munk også har sagt. Det er det vigtigste.